Hej og velkommen ud i det danske land. I dag skal vi se på noget Minecraft, og jeg har givet mig selv nogle start tools. Det her det er starten på min YouTube kanal Hvid Gaming Studios. Mit navn det er Markus Hvid, og jeg vil spille Minecraft og en hel masse andre spil. Hvis I har nogle anbefalede spil, så må jeg meget gerne skrive det. Generelt så er det her bare Minecraft og Minecraft. Senere tidspunkt vil der også komme LOL. Og der vil altså også komme et spil, der hedder Det hedder faktisk Modern Warfare 2 Call of Duty. Og jeg ved godt sådan, at det er gammelt, men må hellere se en Black Ops 2. Ja, hvis de vil donere en gamercomputer til mig, ja, så kan I godt se det. Men nej, ellers ikke. Den her computer er slet ikke god nok til at trække det. Som I kan se, så kan den kun lige trække Minecraft på ordentlig FPS. Så det nej. Der er godt nok meget kul i den her verden, men nu tror jeg faktisk, vi vil væk herfra. Langt væk. Langt væk fra Snowy. Så det er fint. Lag. Spørgsmålet er, om vi skal lave et huleeventyr. Det kunne være meget hyggeligt, hvis vi gjorde det. Det vil jeg gerne prøve. Det er besluttet. Vi laver et huleeventyr her. Au. Ikke her. Så det vil være et godt sted. Det bliver lige her. Men jeg vil starte min YouTube kanal Hvid Gaming Studios. Til at starte med må I meget gerne like og subscribe, og I må comment hvis I kan lide det, og I må også gerne comment hvis I ikke kan lide det. Jeg håber bare på, at I gider give mig respons. Fordi hvis jeg ikke får respons, så ved jeg ikke, om det er godt. Og hvis jeg ikke ved, om det er godt, hvad det så vil uploade. Så det, I må godt give mig respons, og det vil jeg meget gerne have. Haters er velkommen til at hate. Alle er velkomne. Jeg vil meget hellere have et haters, de hater, og så ser min video, så får det større seriebase. Altså. De kan sådan set bare rende mig. Mildest talt. Men ja. Vi har også talt lidt om, hvad der kommer til at ske. Og nu vil jeg fortsætte med mig. Som sagt, mit navn er Markus Hvid. Og mandag køber jeg et gamer headset. Der er det et Logitech headset. Det er ikke det bedste gamer headset. Det er et standard Logitech. Fint nok. Ikke det bedste. Stadigvæk. Men ja, det er det vores starthus. Ser fornuftigt ud. Så det er bare godt. Og så skal vi have nogle diamonds. Og kunne det ikke bare være mega fedt, hvis vi kunne få bygget en stor mur rundt om her. Og bare et kæmpe fort. Det kunne være så vildt. Det ville være vildt. Det vil jeg gerne. Men husk at skrive, hvad I gerne vil se. Altså hvis vi... hvis de nu for eksempel vil se
faction. Skal vi sige faction? Hvis I gerne vil se faction, så må I gerne skrive et servernavn, og så kommer I ind, og så spiller jeg faction. Måske spiller jeg faction med nogen af mine venner. Men hvis jeg gør det, så bliver det ikke rekrutteret. Oh shit, der ligger en ørken. Og det her, det er den nyeste update på Minecraft. Minecraft 1.6.4. Jeg har lige fået spillet. Jeg for 2 uger siden, og jeg havde set Brian og Gex og Potter og sådan nogle spil, og så tænkte jeg, at jeg ville skulle selv prøve at optage det. Så jeg nogle videoer med Gex og sådan, og Brian, hvordan man lavede gode YouTube-videoer og alt muligt. Så det var sådan starten på mig. Det er faktisk pisse let at finde mit hus på grund af det der bjerg. Det er helt vildt smukt. Det er fucking genialt. Nej, jeg elsker det. Ja, ja. Seriøst. Vi skal have crafting table, det vigtigste at have i Minecraft. Og Brian, det er vist noget med, at han lige har stoppet med at lave Minecraft, fordi at han ikke fandt det sjovt mere. Nå, så skulle der jo bare komme en ny. Skulle der ikke? Så har vi nogle tools. Det er smukt. Så kan vi også sukke lidt hurtigere. Det er bare lidt træls. Altså, jeg har spillet lidt på en server. Begyndte jeg for 2 uger siden selvfølgelig. Da jeg fået Minecraft. Og det... Og hvis de laver en hul, så husk at stille fakler på gulvet også. For det er der, de spawner monsterne. I må rette mig, hvis det er forkert, men det tror jeg. Hvorfor bruger jeg ikke den her? Men det var første episode af den her Minecraft huleeventyr. Fremover bliver videoerne 5-10 minutter lange. Og jeg vil håbe, I vil synes om det. Hvis I vil have dem længere, så bare skriv. Det vil være fedt. Jeg håber, vi ses næste gang i episode 2. Og nu er vi i episode 1, som I også kan se på min level 1. Så jeg vil slutte af med at bygge en mur rundt om her. Det var så episode 1. Jeg håber, I synes om det. Og jeg håber, I vil se med fremover. Og så husk at give respons. Det var det, jeg vil sige. Og jeg håber selvfølgelig igen, at I vil se med. Hej!